Her i hjælpemiddeludstillingen, der har vi også forskellige ure. På den øverste hylde her, der har vi nogle talende ure med enknapstryk. Så har vi vores svagsynsure, som ligger hernede. Og vi har armbåndsure med tale og armbåndsure med punkt. Og så har vi et armbåndsur med vibration også. Det første ur, vi har her, det er et ur, der hedder Voice 3000. Det er et rundt ur, som er lavet af plastik, cirka på sådan en håndflades størrelse. Og det har en knap, en gul knap i midten. Man kan også få det med en grøn eller en grå knap, og det kan man jo overveje i forhold til, hvad for en farve man synes, der står tydeligst frem. Knappen er taktil, og vi har endda også sat en lille ekstra taktil markering på her, så knappen den står tydeligt frem, når man mærker hen over uret på den her måde. For enden er der også en snor, så man kan hænge den for eksempel om halsen. Man kan også bare have snoren af og have uret i lommen. Eller der er også nogen, der godt kan lide at have uret for eksempel hængende ved deres seng om natten, så man også kan få fortalt, hvad klokken er. På undersiden her, der sidder også 3 knapper, som man kan bruge til at lave indstillinger på uret med. Uret kan både fortælle klokken på digital tid og på analog tid. Her er det for eksempel den digitale tid. Klokken er 10:13. Hvis man trykker en gang på den gule knap, så får man læst klokkeslæt. Og hvis man trykker knappen og holder den nede, så får man både fortalt ugedag, dato og temperatur. Uret det har også vækkefunktion, og det kan også skifte automatisk fra sommer til vintertid. Det næste ur, vi har her, det hedder Timebox. Det er igen et aflangt plastikur med en grå knap heroppe på venstre side. Det, der er anderledes ved det her ur, det er, at det kan ikke stille sig fra sommer til vintertid, men det kan igen annoncere tiden på 2 forskellige måder, digitalt og analogt. Og her er det for eksempel den analoge tid. Klokken er 11:06 om formiddagen. Så er der det sidste ur her, som hedder MyTime. Det er igen et plastikur med en knap i midten, som man også kan trykke på, og hvor man igen kan få annonceret tiden med analog og digitalt. Det her ur, det kan heller ikke skifte sig fra sommer til vintertid, men det har magnet på bagsiden, så man kan for eksempel også hænge det på sit køleskab. Stemmerne her på de 3 forskellige ure, de er forskellige, så der kan man have sig en overvejelse omkring, hvad er det for en stemme, som man synes, der selvfølgelig er rarest at høre på, men også det her med, hvad er det for en stemme, som man tydeligt skal høre, hvis man har nedsat hørelse. De 4 armbåndsure, vi har liggende hernede, det er vores svagsynsure. Og det, der er særligt ved et svagsynsur, det er, at både viserne og tallene er store, så de står tydeligt frem. Og så er der også forskel på, hvilken farve, som selve urskiven har. Der er en sort baggrund, og der er en hvid baggrund. Og det er jo fordi, at det giver noget forskellig kontrast, og derefter så kan det være forskelligt fra person til person, hvad man synes står tydeligst frem på urskiven. Der er også 2 forskellige størrelser her, et lille og et større ur med urskive, og der kan man selvfølgelig også have en overvejelse omkring, om man har brug for den lidt større urskive, for at viserne og tallene bliver endnu tydeligere. Designet er også lidt forskelligt, så det kan man jo også overveje i forhold til, hvad man bedst kan lide. De næste 3 armbåndsure, vi har liggende her, det er vores talende armbåndsure. Og fælles ved alle dem, det er, at de har en knap her på den højre side af uret, hvor man kan trykke og få annonceret tiden. Ligesom de andre talende ure, vi fortalte om før, så kan det annoncere tiden både analogt og digitalt. Her er et eksempel på den digitale tid. Fredag 10:36. Og her er et eksempel på den analoge tid. Klokken er 11:10 om formiddagen. Igen i forhold til de talende armbåndsure her, der kan man også have en præference i forhold til,
stemme på uret og også tempoen, som tiden og ugedagen den bliver annonceret i. De 2 armbåndsure, vi har liggende her, det er punkture. Og det, der er særligt ved et punktur, det er, at man kan åbne urskiven op her for neden. Og så kan man mærke, hvor at den store og den lille viser står. Og tallene er også markeret taktilt ved, at de ligesom er svulmet op med nogle prikker her rundt i kanten. Man kan overveje også i forhold til farven på selve viserne, om man stadigvæk har noget synsrest tilbage, og at viserne kan stå tydeligere frem end andre. Og igen kan der også være noget her omkring design, hvad man bedst kan lide at have på. Det sidste armbåndsur, vi har her, det hedder Expand og er et vibrerende armbåndsur. Det har sådan en gummioverflade med 2 taktile knapper på forsiden. Den øverste her har bare sådan en rund taktil knap, og den nederste har en prik i midten, så man kan kende forskel. Uret det har også en elastikrem, som gør, at det er nemt at tage på, så man er fri for ligesom at have et spænde, man skal lugte med. Uret kan sættes til 2 forskellige tilstande. Urtilstand, hvor at uret det vibrerer tiden. Så det vil sige, at for at vise tiden, så laver uret en kort vibration fra tallene 1 til 4, en lang vibration for 5 og 2 lange vibrationer efter hinanden for 0. Hvis man sætter uret i morsetilstand, så betyder det, at man kan få fortalt eller få oplæst sine mails og sms'er fra sin telefon via morsekoder. Og det kræver altså, at man kobler uret op via en app til sin smartphone. Appen på telefonen hedder Expand, og den ser sådan her ud.